SAND is the National Organisation for the Homeless in Denmark. SAND was founded in 2001 to improve service users' influence on their own lives and situation. On a political level, SAND works locally, regionally and nationally. One of SAND's many ways of ensuring user involvement is the yearly project days. All homeless are invited to spend 2 interesting and challenging days discussing the theme of the year. This year, the theme was the strategy launched by the government to eliminate homelessness. As the strategy is to be carried out at a local level by the relevant councils, SAND invited them to meet the service users. All the participating councils accepted the invitation. Så vi vil gerne bruge som en ressource, kan man sige, som en ressource på det i lokalområdet. Ja, og så de steder, hvor vi selv er, eller i hvert fald hvor jeg er, bofast, altså der har jeg jo mit helt eget netværk inden for alle de tidligere brugere ude fra Østervang og Trevede og sådan. Council representatives and the local service users discussed how the users can participate in the drawing up and, more importantly, the implementation of the strategy. Many concrete plans were formulated. In several councils, expert monitoring groups were set up. These consisted of SAND members and relevant professionals, and an important task awaits them in ensuring adequate housing and support. The project days are often new members' first meeting with SAND, and there is plenty of time for socializing and networking. Er det mig, du jagter? Mig, som sagt i går, at vi har inviteret 8 kommuner, som er i hjemløsstrategien, at de har sendt repræsentanter fra alle 8 kommuner, hvor vi har fået en rigtig god dialog med. Så jeg håber kommunerne, på de hjemløses vegne i hvert fald, at de tager os lidt alvorligt nu. Det har jeg fået et indtryk af. Jeg snakker med næsten alle kommunefolk i går, at de har fået et helt andet syn på os. Og at hjemløse ikke bare er det værste ros, der findes, alkoholikere og stofmisbrug og sådan noget. At der virkelig er ressourcer i os, og vi er rigtig mange dygtige folk, som kan få mange forskellige ting til at hjælpe hinanden. Altså, jeg har fået noget at bruge min tid til, i stedet for at jeg bare hænger på gadehjørnet og drikker mig skidefuld. For gennemtrumfet beboerråd i Hillerødgade i Herberg, og for gennemtrumfet renovering af de forskellige fællesarealer. Jeg hjulpet mig i hoved og røv på at komme i kontakt med kommunen, hvor jeg ikke skulle have politiet og mig inde godt med, og hver gang jeg skulle op og snakke med dem, så kunne jeg bare få en bisidder i Sand til at hjælpe mig. Og så blev jeg tilbudt at blive valgt ind i, være med i noget arbejdsgruppe med hjemløse. Og jeg er hjemløs. Jeg er fri vilje, har jeg boet 11 år under åben himmel, og gør det den dag i dag. Jeg sover herinde sammen med min hunde. Den er 2 meter lang, og så er den 1 meter bred, ikke? Jeg har det jo ikke godt, fordi altså, jeg vil jo gerne have en af de der skæve boliger der. Men det hjælper jo ikke noget, når der ikke er det. Altså, der er nogle af de skæve boliger, der er 7 til 8 års ventetid. Den over på Elbjergvej, der er 7 års ventetid. Den nede på Købevejen, der er 8 års ventetid. Den ude i Værmlandsgade. Ublandsgade og Værmlandsgade derude. Der er 5 års ventetid. Det er gode, altså man kan lave lidt hygge omkring sig med de andre, der bor der, ikke? Fordi de er på samme plan som vi andre, ikke? Vil de også have været hjemløse på et tidspunkt, ikke? De lover en masse, men de gør ikke noget. Det gør de sgu ikke.
The Council for Socially Marginalised People was founded in 2002. The members are personally appointed by the Minister of Social Affairs and can have a relevant professional or a user background. Every year, the Council publishes a report with its recommendations. The Council also holds a yearly bazaar. Approximately 800 people, mainly service users, gather for a lively mixture of party and debate. Since 2005, SAD and other user organisations in the social field have been directly involved in the planning of the event. Apart from the social aspect, there are topical debates and panel discussions. These, for instance, could be with members of Parliament, local politicians, or health authorities. The Council can then apply the users' input from the various types of debate in their future recommendations. Jeg regner med, at vi får stoppet noget af det politiske, eller i hvert fald holder lidt igen med det politiske og kommer tilbage til rødderne. Nu har vi kæmpet i 4-5 år med det politiske for at blive synlige, og i dag er vi faktisk synlige. Vi har sandfolk i kommunale råd og i regionale råd, og så vi er nået langt. Så tilbage til rødderne, ud og arbejde på gaden igen. Altså temaet er godt, tilbage til rødderne. Det er den der kongstanke, jeg har med, at vi skal ud til dem på gaden. Vi skal måske ikke glemme, hvor koldt det var derude.